Vi har i idræt haft et forløb om golf, og det er en udendørs sport, og det er en sport for alle. Og det går ud på at få golfbolden i hullet på så mindst slag som muligt. Og her vil jeg så analysere positionerne, sådan udgangsposition, tilbagesving, slaget og fremadsving. I startpositionen så koncentrerer man sig mest om bolden og om at bukke ned i knæene. I tilbagesvinget laver man et tilbagesving for at få noget mere styrke i sit sving eller slag. I slaget laver man fokuserer man på at ramme bolden, og man fokuserer stadigvæk på at holde sin knæ bøjet. Og i fremadsvingen koncentrerer man sig om at få sluttet ordentligt. Og man får det sluttet ordentligt ved at få den til at køre helt op til den anden skulder og få drejet kroppen med. Og så bliver foden løftet lidt op. Og her kan man så se faserne. Og fase 1, det er udgangsposition. Fase 2, tilbagesving. Fase 3, slaget. Og fase 4, det er fremadsving. I min udgangsposition, der er der bøjning i hofteled, knæled, og der er bøjning i ankelled. I armene, der er strækning i albueled og strækning i håndled. I fase 2, der benene stadig de arbejder på samme måde som i udgangsstillingen, og armene, der er bøjning i albueled, strækning i håndled og indad rotation i højre skulder. Her arbejder mine ben på samme måde, men min armstrækning i håndledet. Så der har jeg armstrækning i håndledene og strækning i albueledet. Her der er der bøjning i min højre knæled, strækning i ankelled, og i min arme der er bøjning i albueled, strækning i håndled, udad rotation i venstre skulder, og i min ryg der er rotation i rygsøjlen. Og så vil jeg fortælle om, hvad det er for nogle muskler, jeg bruger. I fase 1, der holdes udgangsstillingen via statisk arbejde i firehovedede knæstrækker, flyndermusklen, lægmusklen og sædemusklerne. Der er bøjning i knæ, hofte og ankelled. Og det forekommer ved at musklerne de slapper af, og det er så tyngdekraften, som sørger for bøjning i den her fase. Bremsebevægelsen sker ved excentriske kontraktioner i benmusklerne. Og der sker statisk arbejde her. Min arm, der er ved strækning i albueledet, sker der en koncentrisk kontraktion i den trehovedede armstrækker. Ved strækning i håndledet sker der en koncentrisk kontraktion i muskler på over siden af underarmen. Og i fase 3, så sker der stort set det samme som i fase 1, fordi de er næsten ens. Og ja. Så i fase 4, der er bøjning i albueled, og det laves ved en fleksion i den dybe armbøjer og i den tohovedede armbøjer. Ved en strækning i håndledet sker der en koncentrisk kontraktion i musklerne på oversiden af underarmen. En indad rotation i skulderledet sker ved hjælp af deltamusklens forreste del, den store brystmuskel og den brede rygmuskel. En udad rotation i skulderledet sker ved hjælp af deltamusklens bagerste del. Og ved benene, der vægten den lægges over på venstre ben ved hjælp af den firehovedede knæstrækker. Bøjning i knæledet sker ved hjælp af excentrisk kontraktion i hasemusklerne. Der sker en plantar fleksion i ankeledet. Og ved min arm, der er bøjning i albueledet, og det laves ved en fleksion i den dybe armbøjer og i den tohovedede armbøjer. Ved en strækning i håndledet sker der en koncentrisk kontraktion i musklerne
på oversiden af underarmen. En indad rotation sker i skulderhaledet, og det er ved hjælp af deltamusklens forreste del. Og det er altså den store brystmuskel og den brede rygmuskel. En udad rotation det sker i skulderledet, og det sker ved hjælp af deltamusklens bagerste del. Og så er der til sidst min ryg, og den roterer altså der sker en rotation i rygsøjlen, og det er ved hjælp af de ydre små skrå mavemuskler og de indre skrå mavemuskler.